der lige... der er bare lige en stor stang ned og så... Laks i trippel. Nej, det var godt at høre. Det var godt at høre. Og der er masser af fødefisk i området hernede. Jamen, vi er på vej ned til her, så vi ser ham lidt. Det er godt. Jeg tror, jeg skal ud og nette nu. Det er jo mega stor, mand. Hold nu på godt, mand. Hold nu på godt. Vil du selv godt, eller skal jeg give den en? Det var da helt vanvittigt. Jeg kan godt give den en råk. Ja, Emilie her, det blev en 10,2 kilos. Hold nu.
Okay. Hvad kan jeg tage en 10,2. Og flot, tag væk med den. Hey, det er godt. Tak for det. Den blev taget på en gedevobler i en 30-40 fod, vil jeg skyde på. Det er helt vanvittigt, hvor stor sådan en er. Ja. Den der. Ja. Det var den klub, der var der før. Ja. Nå, for helvede, Mads. Du må lige guide mig. Ja. Ja, det ved jeg. Det ved jeg. Ej, det kan jeg sgu også godt klare selv. Hvad siger du? Ej, det kan jeg sgu egentlig også godt selv, tror jeg. Den står ed og sproderer med tungt derude, den her. Kan du se den er op derude? Nej. Sådan, mand. Hvor er det fedt. Ja, det er helt vildt. Så godt, mand. For helvede da. Gider du tage sideplaneren op derovre, Mads? Den røde stang? Ja. Ja. Det er så kanon, det der, mand. Ja, det er fedt. Kan du ikke gå ind og dreje lidt til højre, Mads? Eller til bagbord, undskyld, venstre? Jo. Bare sådan 20. 20 grader. Ja. Så lige 20 til hvad? Venstre. Så skal vi bare se, om den slår bådrekorden. det var meget sejt, man kunne se en så langt ude slå i vandet. Ja. Se. Sådan. Det er løgn. Nej, det er rigtigt. Nej. Det er kraftedende løgn, mand. Helt ærligt. Nej, helt ærligt, mand. For helvede, mand. Nej, helt. Hold kæft, hvor det lærker lidt.
hold kæft, det er latterligt. Hvor langt, hvad var den ude? 20-30 meter ude? Ja, Emilie til Lillemy. Vi tabte en rigtig god fisk 20-30 meter bag båden. Nå, men det er sgu da faldigt, de hugger nu også, men vi prøver lige at trække lidt ind af, Christian, så må vi se. Ja, vi drejer lige rundt og sejler over mod jer, men altså, så var det nok heller ikke længe, før vi hiver klumperne. Nej, vi er i gang med rigget, det er derfor, jeg spurgte, når jeg prøver fandt eller på væggen, så tager jeg sjovt nok riggerne. Ja, præcis. Det har frosset så meget i nat, at der ligger et tyndt lag is over det hele herinde i havnen, så vi har ligget stille og roligt. Lige, hvor vi tager hen. Du kan bare skrive næste hjørne.